mix, in the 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 mix. Det ser rigtig festligt ud i min kulisse lige i øjeblikket, sådan en aften her på Mettes Mix. Det er nemlig sådan, så jeg har inviteret Ulla Hense herind. Hun har speciale i ikke bare sko, men også i sko, som kunne være til lidt mere besværlige fødder. Fødder, som har behov for noget, der faktisk er skræddersyet. Så jeg synes simpelthen, at vi skal bruge nogle minutter i selskab med Ulla. Ikke kun fordi, at det er en glad verden fuld af fest og farver, men også fordi, at historien netop omkring, hvordan man kan hjælpe folk, som også godt vil have de smarte og de lækre ting, men som måske tidligere har haft det svært ved at få det, hvis man måske netop enten havde en kronisk sygdom, eller en invalid, eller andre årsager, har et krav om specielle former for fodtøj. Så Ulla, du er jo simpelthen kvinden, der løser den opgave. Ja. På flotteste vis. Hvor ser det lækkert ud? Ja, gør det. Ja, vi går tilbage til 2005, hvor du egentlig starter med at lave fodtøj. Ja, det gør jeg. Der begyndte jeg at lave sko. Ja. Jeg har arbejdet med beklædning. Altså, jeg er uddannet tøjdesigner, hedder det. Ja. Det hed, dengang, da jeg blev færdig på skolen, hed det beklædningsformgiver. Men det er tøjdesigner. Så jeg kan alt sådan noget med skrædderi. Og jeg kan godt lide sådan noget, hvor udseende og funktion passer sammen. Ja. Og jeg lavede alt muligt, som på den måde passer sammen. Jeg lavede kloakdæksler med kunst. Det er også funktion og udseende, der skal passe sammen. Du har lavet kloakdæksler med kunst. Til Københavns Energi, ja. Ej, hvor er det skægt. Ja, og det er lidt det samme. Alt det der. Hvis man med laver, design. Ja. Hvis man laver en jakke, så kan den godt se flot ud. Hvis man så også kan løfte armen, så det er jo en fordel. Så er det rigtig godt. Så er den også funktionel. Ja. Ja. Og hvis man laver flotte sko, så er det rigtig godt, hvis man også kan gå i den. Ja. Altså hele dagen, ikke? Uden at få ondt i fødderne. Det er jo også lækre materialer, Ulla. Altså, det er jo tænkt på den måde, at det både skal være smart, men det skal være funktionelt, og så også se lækkert ud, ikke? Jo, ja. Det er det. Det, der så sker, det er jo, at du udvikler dine idéer, din tanke, og faktisk begynder at producere fodtøj til kvinder, som har besværlige fødder, ikke? Ja, og det var faktisk tilfældigt, tror jeg. Jeg har ikke sådan tænkt på sådan noget før, men jeg har sådan et showroom, hvor jeg har mine sko stående, så man kan se dem. Ja. Og det er et sted, hvor der er andre virksomheder og folk, der arbejder. Og der var tilfældigvis en kvinde, Mette hedder hun, som sad i kørestol. Og hver gang hun kørte forbi hende hos mig, så stønnede hun sådan. Og det gør alle kvinder. De går forbi en skoforretning. Men det gør hun elsker sko, Ulla. Ja, ja, men hun gjorde det jo ekstra højt, fordi hun kunne ikke få noget. Hun sagde det der med, at hun kunne ikke få noget, fordi hun sad ned altid, så fulgte man ens fødder op og sådan noget, så man kan ikke passe det, som er det, de fleste kan passe, og det, man så kan købe. Og så en dag, da jeg havde hørt længe nok på hende, så tænkte jeg, eller så sagde jeg til hende, Mette, vi prøver, om vi kan lave et par til dig. Og så lavede jeg et par sko, og hun vidste jo ikke engang, hvad hun ville have, fordi det var faktisk 7 år siden, hun havde fået et par sidst. Så tegnede jeg et par til hende, ja. Og jeg blev faktisk så glad for dem bagefter, så jeg puttede dem ind i vores egen produktion. Og det er de der sorte med de er så på. Lækre. Altså denne her. Ja. Så lækker. Ja. Og Mette, hun blev simpelthen så glad for dem, så altså, jeg fik næsten tårer i øjnene af det. Det er virkelig... Hvor dejligt. Det var virkelig et behov, du fik opfyldt der. Ja. Og så tænkte jeg bare, gud, nej, tænk engang at have kunder, der bliver så glade. Ja. Og så fik jeg det der tilbage også med, at funktion og udseende skal passe. For her var det jo ikke bare, det var sådan rigtig skræddersyet, det skal virke. Hvis skoene klemmer hende, så får hun sår på fødderne. Hun kan ikke mærke det, så går det virkelig galt. Ja, det er og så kan der gå en måned, hvor hun skal penicillin og sådan noget. Så det er meget, meget vigtigt, at det er ordentligt. Ja, det skal man ikke underkende. Nej. Den, jeg sidder med her, Ulla, den er også specielt skræddersyet. Ja, det er der det. er ligesom noget højt altså en form for indlæg. Ja, det er en dame, som hun er blevet opereret på hælen, så der er ingenting med at røre hende på hælen overhovedet, fordi det gør vildt ondt på hende. Så derfor så skulle jeg lave et par sko, der sidder ordentligt fast her foran, og så er de meget mere lige her end almindelige sko. Og så fordi at man ikke skal få snyde øjet, så lave den der rundt, så ser det stadigvæk ud som om den er rundt. Så man kan sige optisk, så går man ind og får den til at se rigtig ud. Ikke? Ja, og hun har så selv bestemt det her. Vi har tegnet det sammen. Selvfølgelig, hun har selv bestemt farverne,
Og lukningen? Og lukningen. Ja. Og så hun kiggede på nogle sko, vi havde på hylderne og sagt, vi vil gerne have noget, der ser sådan cirka sådan ud, at tåen skal være sådan, og højden skal være sådan, og så sætter vi det sammen. Så du sidder jo simpelthen på bestilling også og designer fodtøj? Ja. Så laver jeg det sådan. Nu har du jo været i den her branche i, ja, det er jo så 7 år. Ja. Hvordan synes du, det har været at gå den vej? Jamen, det er verdens bedste. Nå, du er glad for det. Ja. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg har jo min egen fabrik. Altså, det er jo også bare det der med, jeg kan bare lige sige, skulle vi ikke lige? Ja. Og så gør vi det bare med det samme. Der er ikke så langt fra tanke til handling. Nej. Jeg siger bare, din fabrik ligger i Kina, ikke sandt? Ja. Jeg har 8 damer. Nej, det er ikke helt rigtigt. Jeg har 6 damer og 2 mænd. Ja. Men det er damerne, der bestemmer. Og fabrikken hedder Women Power Factory. Og det er damerne, der bestemmer? Ja. Og de sidder og laver det der. Og de er rigtig dygtige til at lave. Det er så ordentligt. Du kan selv se. Det er rigtig lækkert. Fint lavet. Det er så lækkert. Og de er meget stolte af det, de laver. Og når vi laver for eksempel de her specialsko, så sender jeg et billede af kunden, hvordan at det ser ud, så man kan se det hele. Fordi nogle gange ser fødderne mærkelige ud, eller de der læste. Vi laver en afstøbning, og så tænker de jo, hvad er det? Og så kan de se, hun ser pæn ud. Hun vil gerne også have pæne fødder. Og så laver de det sådan længere, smallere, eller hvordan det nu skal være. Så siger vi, hvordan det skal være, ikke? Og de synes, det er så sjovt. Fordi de ved godt, at de gør noget, som der ikke er nogen andre, der gør. Men det må da også være en dejlig fornemmelse for dig, netop at glæde og, hvad skal man sige, give folk, som ellers har et helt særligt behov, give dem muligheden for også at gå i noget, der er trendigt og lækkert. Og jeg ved også netop, kvinder, som måske har lidt større fødder, kan have vældig svært ved at finde noget, der bare er lækkert. Ja. Men der har du fortalt mig, at du laver faktisk op til størrelse 44. Ja. Og den, du har med derovre i slangeskindslook. Det er en bestilling. Det er en bestilling. Hvad størrelse er vi i der? Det ved jeg ikke. Nej, for det er jo også en, der i hvert fald er til en lidt større fod, kan man sige. Ja, ikke? Men det er fordi, den er sådan lidt, det er faktisk Mette. Det er den anden sko. Hun skulle have sådan nogen, der var specielle. Ja. Hun kunne ikke komme ind i dem, så vi måtte lave lynlås her, ikke? Og velcro her. Ja. Sådan. Nej, det er jo virkelig håndarbejde. Ja. Og også meget specielt, ikke? Ja. Først så skulle hun have sort, og nu skulle hun simpelthen have knald. Men den er da frisk og fræk, den der. Ja, modigt. Ja. Og sådan en støvle som denne her, det er jo også sådan en rigtig fiks modesag. Ja, den går jeg jo selv med. Det kan jeg da godt forstå. Her. De er da så lækre. Ja. Så man kan sige, ligesom vi snakker tøj, der skal du have fingeren på pulsen med trends og mode og farver. Du skal gå og få idéer til kombinationer. Ja. Så det er jo ikke noget med, at du sådan bare kan sætte dig ned og sige, nu gør jeg det her meget godt. Du skal være på dupperne. Jeg laver det, jeg selv kan lide. Yeah. Altså, fordi jeg synes, det er mig, der skal bestemme moden. Og så, der er så meget at vælge mellem. Så noget af det, jeg kan lide, det er der også nogle andre, der kan lide. Ja. Og så, jeg skal jo lige huske at sige, at jeg har fundet en ortopedist, som hedder Andy C. Bunsen. Og hende har jeg fundet telefonbogen for et års tid siden, fordi da jeg besluttede mig for, at nu skulle jeg bare lave rigtig ordentlige sko. Dem, der ikke er skræddersyet, er i øvrigt også rigtig gode at gå i. Altså, det er en af tingene, vi går. Så lavede du et samarbejde med Annie? Ja. Så fordi, at så kan jeg jo ligesom levere det fuldstændig, som det skal være. Ja. Jeg er jo ikke uddannet det. Nej. Men, hvis man sådan spørger dig sådan cirka slag på tasken, hvor mange forskellige modeller du har i din kollektion nu, hvad er du så oppe på? Altså faktisk så tror jeg, at vi har måske 10-12 læste, og det betyder, en læst betyder hælehøjde og formen på tåen. Ja. Men så, så for eksempel de der, og de stribede, og dem jeg sætter på, det er jo det samme. Ja. Så derfor så, når jeg har en helt væg med sko, men der er ikke nær så mange, i virkeligheden, som det ser ud til. Nej, men det kan godt være, at vi har 1.500 forskellige, men der er måske bare 10 læste. Ja. Men, en spændende verden, du er i der. Og så dejligt at høre så mange opgaver, du får løst dig med til at gøre kvinder glade. Ja, det er dejligt. Ulla, hvis folk godt vil i kontakt med dig, der kan jo sidde nogle seere nu, som synes, det her er en rigtig, rigtig god idé. Ja. Og har lyst til at få en sludder med dig, har nogle spørgsmål. Har du en hjemmeside eller noget Facebook, man kan finde dig på? Ja, jeg har en hjemmeside, der hedder womenpowerfactory.com. Og jeg er også på Facebook, der kan man finde mig under samme navn. Og det er altså Women Factory? Women Power Factory. Den er lang. womenpowerfactory.com.
Ja, men man glemmer det aldrig, når man først har været der. Det tror jeg ikke, man gør, nej, for jeg kan godt se det her. Det er jo helt forunderligt. Jamen altså, tak fordi du kom her i mit juleprogram med gode tips og tricks til, at alle har mulighed for at få lækkert fodtøj på. Selv tak. Og så ønsker jeg dig fortsat held og lykke med din virksomhed og en rigtig god jul. Tak. I lige måde. Ja, det var der til at blive rigtig godt humør af. Og så sådan en julefrisk farveyder mere her til dig, der er til rød klassisk jul. In the mix, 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 in the mix.